Guten heute, Leute. Guten heute, Leute. Guten heute, Leute. I dag er det den 23. At du kigger på din telefon. Det gør jeg altid. Klokken, den er 7 minutter over 1. Vi er location langt ude fra Vejle. Langt ude fra Vejle. Og vi er nu på vej hjem, eller vi er på vej hen til backstage, fordi vi skal have vores sidste træning inden julegodterne i gang. Selvom vi spiste en hel, altså seriøst, et helt fad julekage i går. Ja, det var virkelig luksus. De var bare gode. De var endda lidt tørre, men altså, ja. De var så gode. Jeg har næsten ikke noget strøm på mit kamera, så jeg vil bare lige lave en lille intro, og så tænker jeg at filme noget fra træning. On the mobile. On the phone of the mobile. Get me on my mobile. Catch me on my mobile. Catch me on my mobile. Ja, hvad skal vi ellers i dag? Jamen, vi skal train, og vi vi skal pakke pakker ind. De sidste pakker ind, og vi skal have et juletræ. Altså, nu er det jo sådan, når man har skilte forældre, så holder man jo forskellige juleaftener. Ja. Så vi holder jo altså lille juleaften / juleaften her hos mami i dag. Prøv at høre. Og så i morgen, så skal vi hen til vores papi og holde juleaften. Part 2. Så jeg tænker bare at tage med til de forskellige julearrangementer, som vi har her de næste dage. Vi har også noget første juledag, noget anden juledag, inden vi er back home i Odense. Vi skal være her i noget tid. Jeg kom i forgårs, så gør I også. That's gonna be a great time. Vi er på vej hen for at finde monster, inden at vi skal træne, fordi we feel like one. Feel like a monster. Jeg er ligeglad med alle siger, jeg er for god til at sige som en kat. Mig og Jose, vi er virkelig allergiske over for det der freaking juletræ. Ja, vi har også et derhjemme, og nu har vi et kæmpe et her. Og jeg har kraftedeme også en altså på danseskolen, og jeg står bare og nyser. De bare sådan... Og jeg har i forvejen fået bygkorn i øjet, så jeg kan ikke klø det her øje. Det er virkelig træls. In the mangle, in the jungle, in the frosty air. What a bright time. It's the right time. Pick up the beat. Så siger Claes til mig. Så siger han, jeg kender det godt. Jeg kan heller aldrig sangteksterne. Så siger du, jeg ikke kan sangteksterne. Siger du, jeg ikke kan sangteksterne. Are you telling me that I cannot do the sangtekst? Are you telling me that I'm doing the sangtekster wrong, honey? Altså, that I'm wrong in the sangtekster? Jeg tror, mor har et dæk, der ikke har det så godt. Bare giv det et lille kys. Bare være i top. Og det var så lidt fæsent. Okay, lort. Hvad er det meningen, det skal være? Lort på lort. Altså, hjertet skulle gerne være op. Psykisk-træning skulle gerne være op. It did not. Nå, fuck det. Skide godt. Nå, der er mit toxic trait, der jeg gerne vil prøve igen. Det var en fed en. Tak. Thank you. I love you. Okay, fint nok. Rest in peace. Yeah. Rest in peace. I'm so sorry. Cheers. Jeg har strikt med det lille finger. To look a lot like Christmas. Nej. Christmas. Everywhere you go. It's Christmas once again. What the? Nej, put den her. Jeg kan faktisk, altså sådan, nu når jeg sidder og kigger på, hvordan det er at filme 0.5 på en telefon, så vil jeg sygt gerne have et nyt kamera. Jeg vil gerne have kamera, der er sådan wide. Også fordi man kan ikke skifte linsen på det der på mit... Man kan ikke skifte linsen på mit kamera. Oh my god. So sådan, this is just making me realize that maybe it's time to invest something new in my business. Jeg skal tisse helt vildt meget. Jeg spildte lige sygt meget. I want you can tear me down. Ej, den vil jeg faktisk gerne lige høre. Baby, I'll choke you, but I ain't no killer, baby. Sara siger til, at jeg er vanilla. Det er det også. Det ved jeg ikke helt, hvordan jeg skal tage det. Hvad fanden er hun så? Ej, en buff! Hej! I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my
no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? This cannot be used as a tripod. I'm still trying to use it as a tripod. Can this be used as a tripod? What if I do like this? Oh, kind of can be used as a tripod. Wonderful. Well, Josephine's in the shower, but as you saw, har vi lige været i spejl, og jeg har for første gang i flere dage vasket mit hår. You guys should be proud. Nu er vi klar til at gøre os klar til vores lille juleaften. Oh no, my phone fell. Alright, here we have the finished makeup look. Jeg skal have lukket mine øreringe, men makeup'en er egentlig bare den rutine, jeg plejer at lave. Øreringene, de er fra Smykbar. Dem her er fra Pernille Krøyer, tror jeg. Pandora. Den her aner jeg ikke, det er bare en af der har glemt den hos mig. Jeg har taget lidt noget forskelligt tøj med, så jeg skal finde ud af, hvad jeg skal på. I'll see you when I'm done. You're ready? Okay, just kidding. Jeg endte med bare sådan at tage den her sweater på, som jeg købte i går i Companies, da vi var i Vejle og shop. Hvis I ikke vidste det, så er det fordi, du ikke har set min TikTok. Men den er faktisk, I like it. Jeg føler, man ser sådan lidt white i den, men det er nok bare striberne. That's the fit. Vi tog den her hånd, og så den her. Den kom i din hånd. Nej, den anden hånd. Den er mig. Den er mig. Nej! Men I lavede så et ekstra træk. Kan vi ikke bare improve? Nej. Jeg svinger Tulle rundt, hun svinger mig rundt, og så svinger mig rundt igen. Så, you svinger mig rundt. Men det er egentlig også fordi, jeg står forkert. Kan vi svinge bytte? Nej, det forstår jeg ikke. Hvordan kommer den? Hvordan kommer min hånd her? Din mave skal være mod mig. Den der hånd, den der hånd, den der. Den der hånd. Hvad skal du? Ja. Okay. Og så siger jeg... Det er fordi den lille finger der var 2 gange. Jeg synes, jeg sagde det ikke lige, når vi gør det rigtigt. Nej. Okay. Jeg synes, det er en bjerg, det vil jeg være. Okay. Kom! Nej. Ja. Så svinger du mig rundt 2 gange. Ja, har du også svinget rundt 2 gange? I'm not getting it. Is she switching hands? Nej, she's not. Hun snor mig rundt. Først så snor vi sammen. Jeg vender mod hende. Prøv at se. I'm acting like I'm getting it, but I'm really not. So we're doing this together, and then I only saw you one. That makes sense. No. Are we starting wrong? Okay, du har hånden bag ryggen. Jeg har den her hånd. Hun har den foran. Jo, det er rigtigt nok. Og så har vi, fordi vi åbenbart laver noget sådan her. Ja, og så snor jeg bare rundt. Hej. Og så snor mig rundt from this side. Ja, okay. Oh, did I just fix this? Oh, did we just... Okay, how did we do that? Ej, mit kamera, det har overhovedet ikke lavet det net. Ej, det var lidt træls. Guten Morgen, everyone. It's not morning anymore. It's 1 o'clock. Det er den 24. december. Okay, 3, 2, 1. Glædelig! Jose sidder lige ved at gøre sig færdig klar. Vi venter på, at Karo kommer og henter os. Hun har været på work i Pure Gym. Så skal vi hjem til vores... Vi er hos mor lige nu. Vi skal hjem til vores far og holde jul. Hashtag delebørn. Hashtag delebørn. Det er sådan, I ved, hvordan man sådan skifter hvert år. Det er første gang i 4-5 år, at Jose holder jul hos vores far. Vi har været i USA det år, vi skulle holde ved vores far. Og så det år, hvor hun så var... Hvor vi skulle holde ved vores far, der havde Jose corona. Så der var hun hjemme ved vores mami i isolation. Så hun var på FaceTime. Det er måske. Nu er vi her. Jose, hun er syg. Vi bliver ret mange hos vores far i år. Men det er lidt sådan... vi skal få noget papir, så vi kan lave flere masser. Ja, vi har nogle familiemedlemmer, der har meldt sig ud af gaveræset, hvilket er totalt fair. Det kommer ikke til at handle så meget om pakker i år, hvilket er meget fint. Så mig og Jose vil gerne finde. Nej, det er ikke meget fint, men det er sådan, det er. Jeg elsker. Vi er bare glade for, at alle er samlet. Så mig og Jose vil gerne finde nogle aktiviteter, vi kan lave. Så man ikke sådan føler, at man mangler noget. Så vi har fundet på nogle spil. Prøv at se Lulu. She's a dead pose. Oh, she is very much a dead pose. Hvad glæder du dig allermest til i dag? At få din julegave. Nej, jeg glæder mig faktisk til at give din julegave. Og jeg glæder mig faktisk også lidt til at give Fares og Charlotte. For jeg glæder mig faktisk til at give alle. Jeg elsker at give julegaver. Jeg elsker at købe, altså jeg er jo god til at købe julegaver.
Hun er faktisk baner til at købe julegaver. Mor, hun blev virkelig glad for vores julegave i går. Hun gjorde klasse også. Kan du fortælle, hvad vi gav mamma? Mor gav hende sådan en buksedragt, som hun engang havde prøvet på, og så havde hun ikke købt den, og så havde hun fortrudt, hun ikke havde købt den. Vi elsker at være i kirke, fordi vi er virkelig dårlige til det. Man må altid tage flæk og grin, når man ikke skal. Upsi. Okay. Nej. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew. Hvad laver du? Pakker gaver. Den har min værtsmilje købt til min far. Eller jeg kan se, at den her den er til mig. Kan jeg vide, hvad det er? Det er en meget stor æske. Tror du, det er et spil? Der er mandelgave. Haha. Skal jeg pakke farmors gave ind? Yours is not doing great. Hun tror, hun er ved at blive syg. Nej, Hun er syg. Okay, jeg håber ikke, at farmor kommer, men hun får et working-sæt, fordi det ønsker hun så altid. Så det skal jeg pakke ind. Så har vi lige været i kirke, og det var jeg synes, det var en speciel gudstjeneste. Josu kunne ikke lide præsten. Jeg kunne godt lide ham. Nå, jeg føler mig meget velsignet og meget frelst. Det er mega træls, når jeg bliver ved med at prøve at filme både på mit kamera og min telefon, fordi min telefon har ikke meget plads, mit kamera har ikke noget strøm, og jeg har ikke nogen lader til den, så that's great. Nu har jeg lige prøvet at slette nogle ting, og så må vi se, om jeg kan få lov til at hakke ind. Eller ved I hvad? Jeg pakker ind, og så vender jeg tilbage. Fordi Josu, hun får nemlig det her mega lækre sådan jogging-sæt, som jeg har bestilt i størrelse large, fordi hun elsker det. Der er mega stort. Great. Og kan vi lige snakke om, at det er helt okay, at gaver de ikke er æstetiske? Fordi altså jeg ved godt, det er mega cute, når gaver de er mega pæne, men sometimes you just gotta do what you gotta do, okay? Det er det indre, der tæller. Kan I vink? Hallo? Hallo? Hvad er det, du konkurrerer for? Gourmet jule hundemad med en Andersen julepostej. Ja. Er du ikke heldig, skat? Nu lærer du hende jo faktisk alt det, hun ikke skal. Det gør det ikke. Jo, fordi du spiller, mens du står og laver mad. Men prøv at høre, sådan er det med bedsteforældre. Tror du ikke, Bedsteforældre, det ødelægger. ved, at det er jul? Nej. Tror du ikke, at min sviger, mit barnehund... Det er dit barnebarn. Det er mit barnehundebarn. Det er dit barnebarn. Altså, jeg har presset hende ud af min hue her. Kan du komme herud? Nu er det jul, og hun er lykkelig. Nå, hvor mus. Hvor er du heldig, skat. Hvor er du heldig. Alright, så Karo, hun siger til mig, da vi sidder og spiser, vi har glemt Charlottes gave til vores fars kærestes gave. Så jeg er sådan, okay, men super. Fordi vi er færdige med at spise, og risalemang, den skal lige sådan, der skal lige varmes kirsebærsovs, så vi er sådan, okay, men vi kører bare hen og henter den. Så kører vi hen og henter den. And then somehow, altså vi går begge på toilet, then somehow, så er vi kørt hele vejen tilbage til min far, uden gaven. Så nu har vi kørt tilbage for at hente den. Ja, så kan det jo gå. You gotta take it. Alright, we got ready. De dage, hvor jeg ikke skal andet end at tage fitness, så gør jeg mig klar til at tage fitness, fordi det er ligesom den offentlighed, jeg skal ud i. Jeg føler mig mere produktiv, når jeg gør mig klar. Så, we got ready. Blusen er fra Power Culture. Bukser, I can I will. Sokker, I can I will. Og sports bra, I can I will. Now I will go make my pre-workout meal. Det kan godt være, at min telefon den vælter lige om lidt, men jeg er nu på vej ind til Vejle Centrum, hvor jeg skal træne i Backstage Gym. På vejen der henter jeg lige Jessica, fordi hun har for nylig fået en lejlighed i Vejle. Og så tænker jeg bare lige, at jeg vil... Jeg spurgte lige om jeg skulle hente hende, så hun ikke skulle til at gå. Og så har jeg en lille for sjov flyt-ind-gave. En lille flyttergave, som jeg gerne vil give hende. Jeg ved ikke lige, om det bliver før eller efter, eller hvordan. Men jeg håber da også på, at jeg får lov til at se hendes lejlighed. Hallo! Nå, jeg er lige kommet hjem til Jessica, og vi har trænet. Did you have a good workout? It was an amazing workout. It was amazing. Nu får jeg en protein pudding, og så er hun ved at proppe æbleskiver i ovnen, fordi vi vil godt have æbleskiver. This is the most delicious thing I've ever seen in my entire life. Men hvem fuck putter Nutella på sin... Jeg har ikke prøvet det endnu, men jeg tænkte, det kunne være ret lækkert. Det er fordi, jeg så folk at spise det der med Nutella.
De ser faktisk lidt sad ud på en eller anden måde. Ja, de ser virkelig Det ser sådan lidt trist ud.